Hej, jeg hedder Annette Hansen. Jeg er 70 år. Kommet hernede i klinikken fra 1. februar, og jeg har været her 5 gange. Jeg kom, fordi jeg havde masser af spændinger i min nakke og hovedpine. Jeg har et mavesår og en tarmsygdom, som også var lidt i uro. Alt det er jeg blevet hjulpet så godt med. Jeg havde meget kvalme, da jeg kom her til at begynde med, og allerede efter den første gang havde det hjulpet. Så kan det godt vende lidt tilbage, men hver gang jeg har været her, har det været væk. Eller de sidste 3 gange har jeg slet ikke haft kvalme. Og det er mit mavesår og min tarmfunktion er blevet meget, meget bedre. Jeg har ikke problemer med forstoppelse mere. Det hele det går af sig selv. Jeg er meget, meget glad for at gå her i klinikken. Det hjælper mig så godt.